Hvad så blotten? Velkommen til den her video. In today's episode of Snipper Nation, we are going worldwide. So we are talking English in this episode. Nej, det gør vi ikke. Men en eller anden dag burde vi nok lave en engelsk Snip Nation, så vi kan blive mere kendt. Vi har desværre copyright music på i baggrunden, fordi vi så ligger stoppet. Oh, yeah. Okay. Så det er ikke sådan mega taktisk klog. Vi har fjernet introen, fordi introen er der copyright i. Jeg skal sige alt det. Vi tog ind til Kolding i går for at lave en blog, men... Ja, det var der skete sgu bare ikke noget. Det var kedelig content, så det gad jeg ikke lige at fortsætte. Så derfor så siger jeg bare alt det, vi sagde i går. I dag der skal vi til Mindetræf ved Odense Meetup, fordi at der er en makker i vildmiljøet, der er desværre død. Så det er faktisk det fedeste ved bilkommunitet, der det så samler sig og står op om sådan noget, der ikke når det er. Det er ret sejt, kan man sige. Lige nu er vi sgu på Mac'en, så vi skal faktisk lave den her intro hurtigt. Fuck. Men ja, vi skal til punkt, og så skal vi til træf. Så vi er op til punkt. Prøv lige at se her vloggen. Står vi sgu bare her, og Stanislav laver grill. Og Michelle, hun gør min bil våd. Vi kan godt lide våde ting her. Ej, stop! Ja, den står bare der og bliver fucking clean. Og Jens er endnu en gang ind og svejse i den der slidte MX-5 der. Vi skal godt lige gå ind og finde den, mens Michelle lige står og skylder der. Ja, vi skal lige undgå at filme PS14 der. Kæft, det bliver bare Gucci det der. Ja, det bliver fint. Jeg er smidt smed, men... Det bliver rigtig lækkert en dag. Hen i mørket. Men ja, så bliver der lige været rasket biler og gjort grill klar til senere. Det er det her, vores sommer den står på. Det er bare at være herude på slottet i Bones og grill og kigge på en masse lortbiler. Ja, det er jo fordi din der har. Jeg har kun én bil her. Jeg ejer faktisk ikke noget af det, der holder her. Så lige stor han der her. Jeg synes, det er ret. Det er virkelig sejt. Der er ikke så mange, der er fan af dem, men jeg synes, de er ret fede. ITS-13. Bad. Han står bare og snakker med Lund Queen. Hvad så bloggen? Velkommen til den her lorte blog. Like og subscribe, hvis Snap han er bøse. Prøv lige at se vloggen. Der er bare helt rød henne, fordi at Per han har været grillmeister i garage. Så nu lugter hans bil og grillmad. Så har vi bare fået JDM gang og så lige en enkelt BMW, ja. Fordi at Lukas han ødelægger ikke vores hold i dag, han kører med nogen. Og N har fået en rigtig flot anhængertræk på. Hvor kæft jeg fryser. Ryster, fryser. Så det bliver godt til os, tror jeg. Og så er der bare Michelle, der ødelægger vores japserhold. Jamen det kan noget. Hvad er det? Er jeg vloggeren i dag? Ja, jeg er vloggeren i dag. Du er vloggeren i dag. Nå, men vi kommer til træf. Ja, vi skulle komme til træf. Michelle var dårlig. Så vi holder bare det og spiller smart. P, han gad ikke lige at holde ved os, og så er der en irriterende BMW, der holder i vores japsergang. Så det kan vel ikke noget. Ej, og de vil lyse på den der seje måde. Det er mig, der har fået Michelle til det, fordi hun plejer bare at få dem til at lyse konstant. Jeg synes, det er meget sejere. Wow! Det er sejt. Jeg har bare lilla lys. Ej, det er mere lyserød end lilla, faktisk. Ja. Ja, så vi skulle bare komme herud til Owens Meetup træf her og kigge på biler. Ikke damer. Så de piger, der har lavet værme, eller? Ja, jeg så dem godt. Vi stod hæppet på den, mig og Jens. Så det var sgu ret sejt. Jeg tænker bare, vi skal en runde og filme racerbiler. Ja. Vi er i hvert fald kommet frem. Vi kørte lige forbi politiet, og alt det gik godt. Ja. Vi har ikke mistet nogen biler nu, og vi har ikke mistet flere kørekort. Så indtil videre, we good. Prøv lige at se det her. Sådan noget har jeg sgu altid gerne ved eje. Men det må jeg ikke få Michelle. Nej, jeg var faktisk ved at købe en motard, der var til salg. Men Silvia happened. Måske en dag. Jeg vil ikke have, det er også lidt tegn, men jeg vil virkelig gerne have sådan en baghjulsmaskine. Og det er selvfølgelig ikke for at køre på baghjul, fordi det må man ikke. Nej, du ender med at køre galt. Ja, sådan noget gør jeg ikke. Men jeg gad gerne. På banen. Og i hvert fald ikke vejene. Så er der bare en bærer, der holder bare midt i det hele der. Og fylder. Stor fave. Ej, den er altså virkelig pæn, den der 34 der.
Så skulle lige en Lexus. Hvad fanden? Kan over tørsehold. JDM's. Vi har sgu mistet vores venner, de gad sgu ikke lige være sammen med os. Så der kan jeg bare vurdere fuck på. Vi skal også bare holde fucking skævt. Overtaget 8 pladser. Så det her skal også være godt til os. Hold kæft, hvor der er mange i dag, mand. Det er godt nok vildt. Oj, stor gejlergolf der. Det er ham der er desværre at gå bort. Simon Johnson. Det er sgu sørgeligt. Men vi går bare lige her og filmer nogle fucking vilde racing cars. Ja, der er også lige... Nej, der er ikke dæk nok til. Hvis der er nogen, der betaler, der sponsorerer dæk, så skal jeg fandme nok smøge der. Men det er der altså ikke, for det er dyrt. På lukket vej. Ind, der er Stanislav derovre. Jeg har fået en Stanislavs MX-5'er. Vi skal lige over filme. Der er Stanislav MX-5. Han kommer der. Det er fandme den sløve MX-5. Det kan godt være, du filmet tidligere gange. Se, hvor hurtigt vi er. Vi er allerede færdige. Ja, de er allerede færdige, og den er blevet malet. Så lige her, mand. Stor campergang her. Den er fucking sej. Jeg er virkelig fan af den her. Stor Stanislav, jo. Det er så lidt mærkeligt at vaske sit bodykit, og det så skumper. Hvad så lige? Fuck, den er Brian. Det kan et eller andet. Det er lige noget ikke så sej. Det er... Så er der... Jeg er hele vejen. Og politiet, de holder bare dernede. Det var faktisk dem, vi overhældte. Ja, de... Hvad er det for en stor vogn der? Det... Ja. I må lige skrive kommentaren, om den kunne noget. Jeg vurderer ingenting her. Jeg har faktisk fået hate for at vurdere folks biler, så... Hvad vurderer du? Lortbil. Lortbil. Bum. Der var den. Hvis der er nogen, der skal hate, så er... Er det 77 underskålundgren, det der, I smider haten i dag. Prøv lige at se den der Alfa Romeo der. De er altså lidt bad. Den er lidt Brian. Hvis der ikke var nummerplade foran på den der, ikke? Fuck, den har været ond. Så er der bare store kampvogn der. Der er godt nok begyndt at komme mange knaller derude. Hissige knaller der. Det der, det er noget, jeg vil med. Okay, det der, det er fandme ikke særlig klogt. Det er simpelthen dumt. Lad være med at kaste med fyrværkeri. Det er altså ikke nyt år mere. Og slet ikke til biltræf. Det hører ikke til. Så er der lige nogle lav ser der. Der har fået meget vild wang deromme bagved. Der er wang. Ej, mere det der gejler lys der. Det er det, det er... Jeg kan det er Brian. Så er der sgu lige store langsom i 30'er. 600 i? Ej, det tror jeg ikke. Så er der coupé. Fuck, nogle Brian dør. Der er altså bare blevet spartlet lister væk der. Bare... Det har jeg aldrig været fan af, men hver sin smag jo. Sgu mig. Det, så er det ikke mig, der får hate, hvis du trash-talker alt. Det vil da være meget sjovt. Jeg trash-talker helt lort. Det der, det er en fucking Ferrari. Ferrari med red light. Det er til gengæld bad. Det var sådan bad nok. Hvad står der her? Brahmin, Karmin. Det ved jeg sgu ikke, hvor. Film det. Det skal vi ikke bede om. Okay, det skal vi ikke bede om. Det er Jylland, det hører til. Det er sådan lidt... Det er som om, at trucker, det har overtaget bilindustrien. Ja, det er lidt sejt. Jo, kun sejt, hvis jeg kører ud på net. Ja, kun sejt, hvis jeg kører. Hvad med så det der Starlet? Er der tryk på en? Er der tryk på en? Nej, tryk på det ikke, nej. Du er violent i dag. Det, ja, du er iskold. Du er iskold. Prøv at se det op i himlen. Det der, det skulle vist være en politidrone. Så vi skal ikke fuck i dag. Ikke fuck. Det har vi hørt. Oj, der er... Hvad med det der, P? Civic? Det kan jeg nu. Ja, det er altså ret. Det er ret fedt. Skal vi lige se, om der står spoon? Hvad står der? Der står... Mew. Stor... Fuck, de der lygter, de brænder. Det er ligesom det. Det skulle måske... Jeg vil sige... Hvis der var min bil, så lige ændre dem til nogle mørke lygter. Men ellers... Så er vi ved at være der. Sindssyg vogn. Det bliver bedre og bedre. For den er altså syg. Vi nærmer os. Så er der sgu lige sådan noget clean 1.39 der. Det er... Meget clean. Oj, der er en husky. Så er lige sådan en 300 der.
Sådan en har vi også. Det er hundevlog. Kan vi vide om Simon Rex, han er her i sin nye store Sirocco R. Efter han kører galt, har han jo fået sådan, han har fået sådan en R. Ja, han har købt den. Det er ikke den der, for den er blå. Den er blå. Nej, der var ikke nogen anden. Så er der sgu bare... Fuck, der er mange mennesker. Jeg kunne lige se. Det er lidt vildt, faktisk. Ja, vi er 200 meter. Jeg ved det sgu ikke. Der plejer aldrig at være så, mange i Odense. Jeg tror, vi er kommet til forkert træf. Det er det for falske træf. Og så er der nogen, der lige flexer deres cap der. Lige for at tage på. Det kan da også et eller andet, tror jeg. Stor golf 3'er. Hvad med det der? En gammel Golf 2'er? Jeg synes, de er lidt seje. Fuck, det er mange gange! Ja, den må gerne have været lidt mere Brian, men det, jeg synes, det er en fed bil. Nej. Nu er Audi heller ikke. Det skal du ikke sige til Jens. Hvad så, P? Hvad med den her store 46? Rust! Men den har, frontspoil og bur. Den er lidt driftagtig. Den er fin nok. Jeg tror engang, at den har kørt noget drift. Jeg tænkte, hvad fanden ville på en bane. Selvfølgelig. Ja, ja. Ja. Men det er jo 36. Toppen. Det er lidt sådan lidt. Stor husky. Det der! Snap ikke. Altså, alle snaps, de er smadret. Ja, alt hvad jeg nogensinde har ejet. Hvis jeg ikke ejer det endnu, så er det fordi, det er dødt. Det er på grund af, at vi har kørt drift på bane. Ja, vi har selvfølgelig kørt drift på bane. Så er de gået i stykker. Ja, og det gør det, når man kører på banen, så går det i stykker. Så ikke dem, der kører på vejen, de siger ikke en skid. Det er lidt sygt, at politiet de bare har den der drone deroppe i luften. Oj, se det der, det er altså lidt gangster, sådan en sort motorcykel der på sådan en mørk aften. Det kan et eller andet. Jeg lige skal sige, det er dem, der kører på vejen og kører der. Ja, det er så dumt. Ja, det er virkelig dumt. Lad være med at fucking notere som idioter på vejen. For os andre, der faktisk gør det på banen. Og låner vores bil ud til jer, der ødelægger det. Fuck. Jeg har lånet min bil ud, jeg ved ikke, hvor mange gange til alle dem der drifter. Fandt jeg ud af efterfølgende. Ja. Og det fortryder jeg har gjort, det skulle aldrig have gjort. Ja, fordi nu står du med en bil, der er blevet taget og et kørekort. Fordi folk har kørt i min bil. Altså ja. Helt ærligt. Hvad med det her? Prøv at se. To afgange. Ja, det er sgu da bredt. Det er en limited edition, står der. Åh, ja, det er bare fordi, du kører ned en V8. Hvad så med min? Det er en 2.0'er. Jamen, det har jeg også. 4-cylinder. Det er fint nok. Jeg mangler 4 propper for at være med. Jeg tror, de har en stor motor. Glem det. Enten har du en lille motor med 4-cylinder og 200 hk standard. Eller så har du en V8'er. Ja. Eller en V12'er, hvis du er. I hørte det her først. Prøv lige at se. Her er et stort og fedt duct tape. Oj. Stor bagpotter. Det er ægte JDM's. Det mangler bare lige vilde kofanger. Så var den fandme hjemme. Så er der bare... Der er en masse motorcykler, men vi ved altså stadigvæk ikke, og en ski om den. Og jeg skal heller ikke ud og køre med nogen af jer, af dem der ser det, der har motorcykel. Jeg skal ikke sidde bagpå som en lille kælling. Det kommer ikke til at ske, fordi at jeg skriger for mit liv deromme bagpå. Stor chef en Mercer, mand. Den er sgu da let, Brian. Den er lidt gangster. Ja, det ved jeg heller ikke. Så er der bare JDM, så stor hånd der. Det er fandme godt til os. Og så lige en Audi. Det er... Ja, Brian. Og så mere. Det er fucking sej. Kom, hvad? Oj, stor compact. Hvem fanden er det, du står og hilser på? Det er... Sam. Hvad siger du? Jeg har zoomet helt ind på dig nu. Stor gangster der. Hvad så? Så er der bare lige sådan en Geiler Corolla. Det skal... Oj, stor fail. Fail. Vi skulle komme over på Jyslin her igen. Så det er der et eller andet. Ja, jeg tænker vi opdaterer, når vi faner noget fag. Der er endnu en hund. Der er godt nok mange hunde herude af. Jeg kan mærke det i mit ansigt. De store motorcykler, det er det, vi viser lige op, byder lige op til dans her. Ja, så lige vloggen, så vi skulle bare komme hjem. Og det er dagen efter også lige. Men super fed træf. Ja. Det var sgu en fed dag.
Vi så lige, holdt lige kigge redigering igennem, og så lige Peter var at spille Fandango ind i videoen og så videre, så det er jo meget godt. Alt i alt, så smid lige et like og subscribe til kanalen. Ja, gå ned i beskrivelsen, der er til tøj. Skriv til mig, hvis I skal have stickers eller et eller andet site. Halløjsa. Og så nok om alt det. Så like, subscribe. Og så ses vi bare næste. Feel me. I might sip out this bottle until it get hollow. Shit, I might sip out this bottle just drowning my sorrows. Drowning my sorrows, be better tomorrow. Cause these broken dreams is as hard as it gets. My nigga died at only 25, I'm thanking God for letting me